Hej Anna, du får en videoguide her til, hvordan du kan ændre størrelser og eller tilføje størrelser og antal på de enkelte størrelser, så de vises ude i fronten. Jeg er gået ind for at redigere et produkt her, og jeg har taget udgangspunkt i den der tyrkisk t-shirt. Og jeg fortalte dig egentlig noget forkert i går, at jeg sagde, at du skulle bruge den her et enkelt produkt. Det du skal bruge, det er et variabelt produkt, i og med at der findes flere forskellige varianter i dit produkt. Så hvis du bare hopper ind på en af de produkter, du har lavet, og så venter variabel, eller vælger variabel produkt, så vil du kunne se hernede i varianter. Vi skal lige op på attributter først. Og der har du så de attributter, som du har lavet allerede her. Small, medium, large, extra large og extra, extra large selvfølgelig. Det du så skal gøre, det er, at du skal klikke tjekke den her af, der hedder Use for Variations, og så trykke Save Attributes. Når du så har gjort det, så skal du ud i den, der hedder varianter herude. Og der kan du så vælge Add Variation. Og der vælger du Create Variations from All Attributes. Det vil sige, så henter den alle de værdier, som du har tastet ind her. Og der trykker du bare Yes, eller vælger den. Og så trykker Go. Og så får du lige sådan en meddelelse heroppe, at der trykker du bare OK. Så kan du se, at der er fem variationer, der er blevet tilføjet. Og det vil så sige, at det her produkt her, det har fem varianter. Der er small, medium, large, extra large og extra, extra large. Hvis nu du vil sige, at en small, den koster faktisk 10 kroner mindre, jamen, så kan du egentlig bare ændre prisen herinde. Du kan fortælle, om varen er på lager, eller om den ikke er på lager. Så har du også, SKU, det er selve dit varenummer. Manage stock kan du vælge for at definere, hvor mange du har på lager af det her produkt. Manage stock klikker du, den skal du tjekke af, og så kan du så fortælle, at jeg har eksempelvis 10 på lager, eller 20, eller hvor mange du nu har på lager. Jeg sætter den bare ligesom 10 til standard, så kan du selv lige gå ind og rette det. Det var sådan set lidt overordnet omkring, du kan se et eksempel her, hvor jeg har lavet. Den fortæller sig godt nok, at der ikke er nogen på lager, fordi jeg ikke lige vidste, hvor mange der er på lager. Men det er i hvert fald sådan, du gør det med dine varianter. Og så kan jeg se, at du har skrevet til mig, at du har forsøgt at få lavet to forsendelsesmetoder. Men jeg vil gerne have en levering til en privat adresse, der koster 50, og en levering til postbox, der koster 30. Vi prøver lige at have vendt under indstillinger i WooCommerce, så ser vi lige forsendelse. Det sætter jeg op for dig, det er uden beregning, men du har i hvert fald en guide her til, hvordan du laver det her med attributter og varianter. Hvis du har spørgsmål eller noget, så skriv eller ring til mig, så skal jeg nok hjælpe dig. God arbejdsløst. Hej.